Hej og velkommen til dette afsnit af Hverdagens Helte. I dag følger vi sygeplejersken Clara og hendes sygeplejerskestuderende Freja her på ortopædkirurgisk sengeafsnit. Der venter en lang dag foran dem med klargøring af patienter til operation, men først skal de lige have lavet et kredsløbkontrol på fru Hansen inden hendes operation senere i dag. Godmorgen, Freja. Vi skal ind til fru Hansen i dag og lave noget kredsløbskontrol, og du får lov til både at måle puls og blodtryk manuelt. Vi har også et kamerahold med i dag, så det er en lidt anderledes dag for dig som studerende i dag. Det håber jeg, du er okay med. I hvert fald får du lov til at prøve en hel masse nye ting af, og virkelig få patienterne i egne hænder. Du kender jo fru Hansen, så du ved jo, hvordan du skal gribe situationen an. Det er vigtigt, at du husker håndhygiejne og ergonomisk korrekt stilling under hele proceduren, så du passer på dig selv og på patienten. Men du kan måske starte med at fortælle mig lidt om, hvorfor håndhygiejne er vigtigt. Ja, det er helt okay med kameraoverlaget. Det er så spændende. Men jeg udfører simpelthen håndhygiejne, fordi at jeg ikke vil sprede de patogene mikroorganismer videre til patienterne, og jeg vil også undgå smittespredning mellem patienter og personale. Super fint. Måske du kan vise filmholdet, hvordan du udfører hygiejnen. Ja, det kan jeg. Godmorgen, fru Hansen. Hvordan har du sovet i nat? Faktisk ikke så godt. Jeg har vågnet flere gange. Det er godt, du siger det. Søvn og hvile er enormt vigtigt for vores resolution. Må jeg spørge, om der er noget, der holder dig vågen? Ja, jeg har faktisk et ondt i benet, hvilket har gjort det rigtig svært at falde i søvn. Det forstår jeg virkelig godt. Det kan være, at vi kan høre sygeplejersken, hvad vi kan gøre for at hjælpe dig. Måske vi skal justere på noget smertestillende eller skabe noget bedre ro. Nu. Det er en god idé, Freja. Det er vigtigt, at vi både ser på de miljømæssige og fysiske faktorer, som kan påvirke søvnen. Så skal vi måle puls og blodtryk på fru Hansen. Måske du, Freja, kan tage os med i processen, når du gør tingene og forklare, hvad der sker. Ja, selvfølgelig. Først så sikrer jeg mig, at patienten og jeg begge to er placeret økonomisk korrekt, så derfor kører jeg lige sengen op her. Og mens så kan jeg lige fortælle, at armen skal være placeret omkring hjertehøjde, når vi tager blodtrykket. Og du kommer lige op til omkring min hofte her på Hansen. Og så spørger jeg, om du er okay med, at vi tager dit blodtryk? Ja, det er godt. Og så har du siddet afslappet på Hansen? det har jeg. Det er godt, fordi så får vi nemlig den bedste måling på blodtrykket. Og er du okay, fru Hansen, med, at det er Freja, der prøver at gøre det? Ja da, hun skal jo lære det. Jeg starter med at finde pulsen ved håndledet, som kaldes A radialis. Den ligger her. Og så tæller jeg til 30, mens jeg tæller pulsen, og det ganger jeg så med 2 bagefter for at finde den korrekte puls, for det skal være 1 minut. Mm-hmm. Det gør jeg nu. Mm-hmm. Og hvad observerer du ved pulsen? Den er uregelmæssig, og den ligger på ca. 85 slag i minuttet, hvilket er et let forhøjet blodtryk. Hvis fru Hansens puls lå, det er en let forhøjet puls. Hvis pulsen lå over 100, så vil hun have det, vi kalder takykardie. Ja, men det er ikke tilfældet. Så fin observation. Så måler du blodtrykket manuelt. Godt. Så starter jeg med at måle fru Hansens blodtryk, og jeg løfter lige ærmet op her på fru Hansen, fordi at jeg gerne vil have med manchetten, den skal sidde her, og den skal sidde omkring 2-3 cm over albuen. Og så skal denne her ledning, den skal placeres her ved arterien, og det er vigtigt, at den her den sidder stramt, så når jeg pumper den op, så viser den det rigtige blodtryk. Godt. Og så har jeg det her stetoskop, som jeg placerer her. Og har du husk at spritte det af, Freja? Jeg har husket at spritte den af. Det er jo godt. Sådan der. Så finder jeg lige pulsen her først.
Og så pumper jeg op til omkring 160. Jeg dåser lige den her. Mm. Og så vil jeg så tælle, hvornår jeg så hører det første blodtryk. Det vil jeg lægge mærke til. Og hvornår jeg hører det sidste. Og det er sådan, man måler et blodtryk manuelt. Og hvad var blodtrykket fra jer? Blodtrykket, det var 160 over 100. Det er ganske rigtigt. Du har forhøjet blodtryk for Hansi. Og hvad er det, vi også kalder et forhøjet blodtryk? Hypertension. Og kan du forklare mig om det systoliske tryk og det diastoliske tryk? Ja, det systoliske tryk, det er det øverste tal, så det er tryk ved hjertets sammentrækning, altså systole, og så har vi det diastoliske tryk, som er det tryk under hjertets afslapning. Super. Men hvad betyder det for mig? Ja, ser du. Pulsen svarer til hjerteslag og angives i slag per minut. Pulsen den giver os information om hjertets arbejdshastighed, altså frekvensen, rytme, regelmæssig eller uregelmæssig, og styrke, fyldig eller svag. Du har ikke det, vi kalder takykardi, altså hvor at det er over 100 slag per minut, som er en forhøjet hvilepuls. Men du har en forhøjet hvilepuls. Dog er det ikke noget, jeg vil være bekymret for på nuværende tidspunkt i din situation. Det er jeg glad for at høre. Men hvad med mit blodtryk? Er det det, som kan påvirke min søvn? Altså ser du, blodtryk er det tryk, som blodet udøver mod blodkarrenes vægge, når der cirkulerer blod igennem kroppen. Dit blodtryk, det er forhøjet, og det er det, vi kalder hypertension. Det er noget, vi skal være opmærksom på, da det øger en masse helbredsrisici, såsom hjertesvigt, åreforkalkning, blodpropper, fordi hjertet ligesom skal arbejde hårdere. Så for at svare på dit spørgsmål, så ja, dit forhøjet blodtryk kan godt være det, som påvirker din søvn. Det kan også være andre ting. Men som ofte ser vi de ting, der påvirker blodtrykket allermest, er fysisk aktivitet, hvile, søvn, stress, følelser, sygdom, medicin, blodmængde og modstand i arteriolerne og hjertets pumpekraft. Du sagde jo for eksempel til mig i går, at du var nervøs for din operation senere i dag. Og hvis du ligger og stresser over det og har en masse tanker, kan det faktisk også være med til at øge dit blodtryk og på den måde give dig en dårligere søvn. Desuden har du nogle smerter i benet, som du fortalte om tidligere, og derfor er du indlagt her på ortopædkirurgisk sengeafsnit. Vi skal holde øje med, at du ikke får ødemer i kroppen eller en blodprop, men den bekymring har jeg ikke lige nu. Vi tænker, at vi laver en opfølgende kredsløbskontrol, når du er kommet der efter operationen, du skal have senere i dag, så vi kan holde øje med dine værdier. Men for nu skal du ikke bekymre dig, du skal bare have fokus på din operation. Tak fordi I forklarede, hvad I gjorde og har inddraget mig. Jeg er mere rolig nu. Det var godt, og selv tak for Hansen. Er der andet, du har brug for os nu? Måske det ville være rart at ligge lidt anderledes i sengen, så jeg ligger bedre og kan få noget støtte til mit ben eventuelt. Ved du hvad, nu skal du se her, fru Hansen. Jeg har lige en pude til dine ben her. Ja. Så løfter vi lige op, og du kan selv løfte benene, fru Hansen. Det var godt. Mm. Og så rykker vi dig lige lidt ned her. Sådan der. Er det bedre nu? Det hjalp rigtig meget. Det var godt. Så siger vi tak for nu, fru Hansen. Vi ses efter din operation. Vi ses, fru Hansen. Hej hej. Hvordan synes du, det gik i dag, Freja? Gjorde du dig nogle tanker undervejs? Ja, jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg var lidt nervøs med kameraet holdet, og det tror jeg også, fru Hansen var. Det synes jeg godt, man kunne mærke på hende. Helt forståeligt. Men jeg tænkte på nogle sygeplejefaglige interventioner, vi eventuelt kunne gøre. Ja, lad mig høre. Jeg tænkte, at vi skulle have lidt fokus på hendes søvnhygiejne, og måske hjælpe hende lidt til at skabe noget ro der om aftenen. Måske give hende noget musik eller nogle bøger, som er lidt mere afslappende. Derudover skal vi have fokus på hendes mobilisering i forhold til hendes ben og hendes ødemer, så de måske kan komme lidt op, så vandet kan løbe tilbage. Nu hvor hendes venepumpe er ude. Jeg tænkte lidt på i forhold til den
den psykiske del med fru Hansen, så er jeg lidt bekymret i forhold til, at hendes tanker fylder for meget, som vi også snakker med hende om. Hvad tænker du, vi kan gøre ved det? Jamen, i skolen der lærte vi om den her model, som hedder Cambridge-modellen, Calgary-Cambridge-modellen, som er en model, vi kan bruge til at interviewe patienter udefra. Hvad tænker du om det? Altså, hvis du er bekymret for fru Hansen, og jeg synes, du har nogle fine argumenter og en fin observation, så synes jeg faktisk, det lyder som en fin idé at gå ind og prøve at udspørge fru Hansen en lille smule, eller tage en snak ud for den her Calgary-Cambridge-model. Den er en super god model. Det vil jeg prøve så. Ja, det kan du gøre, når hun er tilbage på operationen. Ja.